Det er kun få uger siden, at den amerikanske tv-station ABC valgte at give kniven til comeback-serien Roseanne, efter seriens altoverskyggende hovedpersonen, skuespilleren Roseanne Barr, blev fyret for at have skrevet en racistisk besked på Twitter. Læs også, amerikanske ABC dropper Roseanne efter racistiske tweets, men nu meddeler ABC, at de øvrige skuespillere fra Roseanne og produktionsholdet bag serien fortsætter i spin-off-serien The Conners. Fortællingerne i The Conners viser, at familier altid kan finde fælles fodslag gennem samtale, latter og kærlighed. Spin-off-serien vil fortsætte med at portrættere aktuelle temaer, der er lige så relevante i dag, som de var for 30 år siden, lyder det i en pressemeddelelse fra ABC. Da Roseanne efter 18 års pause i marts vendte tilbage på tv-skærmen, var det i første omgang til massiv succes. Nu fortsætter serien uden Roseanne Barr, mens John Goodman forbliver i rollen som Dan Conner. Foto, Planet Fotos copyright ABC, Roseanne helt uden indflydelse. Conners bliver en direkte forlængelse af Roseanne, og skuespillerne John Goodman, Laurie Metcalf, Sarah Gilbert, Lissy Brunson og Michael Fischerman kommer der også til at spille præcis de samme karakterer, som de har spillet Roseanne. Men serien bliver altså uden Roseanne Barr, der heller ikke kommer til at spille en producerrolle bag kameraet, som hun ellers hidtil har gjort. Læs også, arbejderklassens heldinde eller racist? Sådan gik Roseanne fra massiv succes til sort skærm. Jeg fortryder de omstændigheder, der er årsag til, at jeg er blevet fjernet fra Roseanne. Jeg har indvilliget i at indgå et forlig for at sikre jobbene for de 200 elskede ansatte på produktionen, og jeg ønsker det bedste for alle involverede, lyder det i en udtalelse fra Roseanne Barr. The Conners får premiere allerede til efteråret.